En meget stor del af mit arbejde handler jo om at rejse og dermed ikke være sammen med min familie, for eksempel om aftenen. Og nogle gange også i weekenderne, fordi det er der, jeg bruger til at rejse ud på. Og rigtig meget af mit arbejde foregår selvfølgelig rundt i USA, men det foregår selvfølgelig også stadigvæk i Europa. Og der er nogen, der spørger mig, hvordan jeg kan rejse rigtig meget og samtidig have en familie. Det vil jeg da også gerne sige, det er da overhovedet ikke spor nemt, og det er da også noget, jeg betaler en meget høj pris for. Hvis du har lange arbejdsdage og også indimellem har brug for at rejse væk fra din familie for at arbejde, det kan være, at du er natsygeplejerske, politibetjent, langtidschauffør eller bare som mig har et internationalt job. Noget af det, som jeg virkelig har haft glæde af, og det er jo faktisk min mand Brian, der har gjort mig opmærksom på det, det er, at det kan ikke hjælpe noget, når jeg så kommer hjem fra arbejde og er træt, at jeg så skælder ud på mit arbejde. Det kan jeg næsten ikke tillade mig at gøre, fordi så kan jeg jo egentlig bare sige op. Men lad nu det være. Men hvis jeg kommer hjem og er utilfreds med mit arbejde, eller hvor meget arbejde jeg har påtaget mig eller noget andet, som jeg altså gør nogle gange, gjorde han mig opmærksom på for noget tid siden, at så kan det ikke hjælpe noget, man kommer hjem og klager over jobbet, fordi så kan børnene da slet ikke forstå, at man har været væk fra dem. Så jeg gør i hvert fald mig selv og børnene den tjeneste, vil jeg sige, og gør et relativt stort nummer ud af at fortælle dem, hvad det er, jeg skal, og hvad det er, jeg er på vej til, og hvorfor det er vigtigt, at jeg deltager i den her middag i aften, eller hvorfor det er vigtigt, at jeg rejser til New York i morgen, eller Mumbai, eller Dubai, eller København for den sags skyld. Så det der med at eje sit job, stå ved det, være stolt af det, men det er klart, der hvor krisen virkelig opstår, det er jo, hvis man ikke er stolt af sit arbejde, og faktisk ikke helt kan forstå, at man står op hver morgen til et arbejde, man ikke kan lide for en chef, man ikke bryder sig om, så bliver det sgu svært. Så er der lang vej hjem. Så fortæl med stolthed i stemmen, hvad du laver, så dine børn kan forstå det. Jeg siger ikke, at de nødvendigvis køber ind på præmissen, men så har du i hvert fald gjort dig den ulejlighed og gør din familie opmærksom på, at det arbejde, du har, det er vigtigt. Ikke kun for dig selv og din familie, men også for den verden, du er en del af.